Så blev det fjerde søndag i advent, og vi er i Højelsekirken. Julen nærmer sig, og der er selvfølgelig julegudstjenester i alle pastoralets kirker, i Lellinge, i Ølby og her i Højelsekirken den 24. december. Men der er også lad julesorgen slukkes den 28. december kl. 16. For de fleste af os, der knytter nogle af de tidligste erindringer an til julen og vækker minder om nærvær, kærlighed, samvær, forventninger, glæder. Og med tiden så ændrer omgivelserne sig, og julen kan blive udmattende, krævende. Svær at nå for den, der nu ikke bare kan nyde, men også i mange tilfælde må yde. Og for nogen også sorgfuld. En jul præget af krise. Her kan det så være stor værdi, at erindre i julen, det var lige til helligtrekongen. Der er tid for den enkelte til at opsøge julen for sig selv. At nå frem som hyrde i den stille nat til egnen omkring Bethlehem. Der kan det ske, at julebudskabet åbner erkendelsen af, at vi alle rummer det samme lys, ved hvilket Guds søn kom til jorden. Og ved hvilket stjerne tændtes for så mange år siden. Derfor er det også gudstjeneste den 28. december kl. 16. Lad julesorgen slukkes. Rigtig glædelig advent og en velsignet.